Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi fortsætte på den her Vanguard Brix motor og se om vi kan få den samlet efter at vi sidste gang har haft den mere eller mindre skilt ad. Jeg vil starte med at sætte tændspolen på. Lige når jeg gør det, så kan jeg se at de poste her, hvor den bliver skruet på, tændspolen, at de er sådan lidt rustet og korroderet, så det sørger jeg lige for at rigtig fint rengjort her. Bare lige med lidt smørlade. Så vi er sikre på, at tingene har en god forbindelse. Så. Og på selve spolen, der har jeg også lige givet det for den roterende stålbørst. Så vi skal have den her sat på. Vi har et par bolde her. Så går lille træ der, men den rettede sig. Det jeg gør først her, det er, at jeg tager simpelthen tændspolen og trækker den så langt væk fra svinghjulet som muligt. Og så skruer jeg lige det her fast. Jeg vil ikke at spænde den vanvittigt hårdt her. Bare sådan den lige er holdt fast. Så skal vi se om vi kan finde hvor magneterne er på den her. Den sidder der, eller magneten, den sidder lige her. Sætter vi lige over for sådan der. Og så skal vi lige have sat afstanden. Og den helt nøjagtige afstand, den er 0,25 mm. Jeg har sådan en Brix & Stratton plastik linealagtig en her. Den har den rigtige afstand, hvis ikke man har sådan en. Så et ganske almindeligt spillekort eller visitkort kan også sagtens gøre tricket. Jeg løsner, og så suger magneten tændspolen ind, og så sætter jeg lige en tommelfinger bagpå her og trykker ind imod. Og så spænder vi igen. Pas på med de små skruer her. De skal ikke have alt for meget. Så kører vi lige en omgang for at være sikker på, at der ikke er noget, der går på. Det er der ikke. Goodie. Hvad er det næste, vi skal have på? Skulle vi tage og få noget køle haløjs på her? Det får jeg lige hentet. Køleblæseren her, den har sådan et hak her, og det korresponderer med det hak, der er i svinghjulet her, så sådan, så sidder den godt fast. Så sidder der sådan en ring her, vi skal have i, og så er der et par bolte. Der og der. Så får jeg lige hente en top, der passer til de her. Det er en halvtomme topstørrelse. Og en 13 mm kan også gøre det, hvis man er lidt forsigtig. Så. Der. Så er der da en tom. Så tager vi den næste. Så har jeg fået anlægspladen her gjort godt ren, og jeg sætter lige mine bolde i her, så kan jeg bedre styre pakningen. Skal vi lige se, pakning, kom nu her. Og pakningen igen, den har fået det her pakningslim, som jeg bruger, og så må vi lige se, om vi kan få det her manøvreret ind på plads. Jeg tror lige, jeg flytter jer lidt, så kan I lidt bedre se. Der. Så.
der, og så skal vi have den her ind. Og igen, jeg har ikke et, jeg har ikke et moment til det her, men jeg tror bare, vi sørger for at give den, at der sådan lige passer til skruens kaliber. Så. Jeg tror lige, vi tager forlængeren af her. Kan vi så ikke komme til? Jo, jo. Sådan der. Og så lige tilbage til den første. Og det er noget værd at skifte den rundt, det her. Sådan. Ved I hvad? Så er jeg faktisk så sikker på, jeg kan være på, at den her, den er tæt nu. Hvad skal vi så? Skal vi? Starter? Jeg tror, vi tager starteren. Når vi skal have starteren sat på, så ved jeg ikke, om, hvis jeg har set mig lave starter før, så er der sådan et sjovt beslag her, det ser sådan her ud. Som rigtig mange bliver lidt forvirret over, og nogen smider det væk og sådan noget. Det kan jeg bare anbefale, at man ikke gør, fordi... Nu skal jeg lige tage jer med herned. Se om vi kan få det her til at lykkes. Den ledning, der kommer ud her, den kommer op fra statoren. Det er der, hvor strømmen kommer. Og hvis vi kigger herind, kan I se, hvor tæt den ledning egentlig sidder på svinghjulet her. Så for at den ikke skal gå ind og ramme svinghjulet, så skal den holdes ind mod blokken her. Og det er lige præcis det, som det her lidt mærkelige beslag, det gør. Så lad os prøve at se, hvad vi kan her. Også se om den der, den der ind. Så. Så har vi den anden her. Sådan. Og så er tricket jo. Skal jeg lige komme herom. Så er tricket jo. Og sørge for, at den her ledning, den kommer ind under den arm her. Uden at blive klemt af beslaget fra starteren. Og det kan altså godt blive sådan. Nu er det dejligt nemt, fordi alting er skilt ad her på maskinen. Men hvis det ikke er det, så skal man godt nok lige være lidt forsigtig. Sådan. Jeg tror jeg, den er der. Jeg ved godt, at vi har ikke den allerbedste vinkel her. Men jeg håber, det går. Lys, bliv der. Kamera, bliv der. Og I går heller ingen steder. Godt. Så. Jeg kan bare lige have min top med mig der. Sådan. Så var der lige noget motorskjolde på pokker. Det er motorskjold, vi skal have. Den her, den kører stadigvæk rigtig fint her. Så den sidder godt. Den skal faktisk have en sæde, tror jeg. Jamen, jeg finder lige nogle motorskjold, og så skal vi have dem sat på. Så jeg kan huske, om jeg har rækkefølgen korrekt, men det opdager jeg jo nok senere, hvis jeg skal til at lave noget om. Men første stykke blik, det er det inderstykke her. Og så skal man lige være sikker på, at det sætter sig ordentligt. Der og der. Så. Der og der. Der og der. Sådan. Der sidder heromme, der sidder sådan den her tap, kan I se. Det er vigtigt, at den sidder udvendigt. Hvis den kommer indvendigt, så rasler det her helt royalt. Det er slet ikke til at holde ud at høre på. Så jeg tror, det her... Yes, der er ikke noget, der går på. Jeg finder lige nogle bolte, og der skal sidde et beslag her og et beslag her. Så det får vi lige sat på. Det forreste beslag her. Så
sådan være lidt forsigtig her, fordi de her bolde, de går jo ind i aluminium, så man skal være sikker på, at man ikke får noget sat en bold skæv i på nogen måde. Jeg flytter lige jer om bag på motoren. Så kommer beslaget her. Der skal vi lige tage den der ud og den der ud. Så skal vi lige se, om det her sætter sig ordentligt. Den der. Den her. Ej, se nu der, nu er den der hoppet ud heromme. Prøv lige at se. Den er simpelthen været rigtig med. Den her. Jeg kan lige få den skubbet derind. Sådan. Hvad har vi så? Vi har den her ledning her. Jeg synes bare, den går sådan lidt sjov her. Skulle den egentlig ikke være kommet med herom, eller hvad? Jeg tror måske, den er kommet ind under det her blik på en eller anden måde, som den ikke skulle. Kan den komme herom? Det kan den. Fordi vi skal bruge den herom, når alle ledningerne de kommer inden for traktoren. Så er der godt nok, der er nogen, der siger, at de skal sidde heroppe bagved starteren. Og det kunne da egentlig godt være, at vi skulle tage og gøre det. Så løsner vi bare lige igen. Så kan jeg lige trække starteren ud. Og så er der sådan, der er sådan naturlig luft imellem den midterste del af starteren og motorblokken. Og hernede der er den lukket, så det holder egentlig den her ledning godt på plads. Så det gør vi sådan der. Så skal jeg bare lige være sikker på, at jeg stadigvæk ikke er i karambolage med min ledning her. Ja, så er der styr på ledningerne. Hvad skal vi så? Skal vi have det skjold, der sidder over starteren? Der havde vi de her små selvskærende skruer. Sådan. Så skal den her sidde der. Og lad os se, hvor er vi henne? Vi er der. Der bruger jeg altså ikke noget maskinelt til at sætte dem her på plads, fordi jeg vil helst ikke have, at de her de bliver drejet over. Det giver nemlig et døje, hvis man skal til at finde en større skrue, og ingen har de har den der lille krave på. Sådan. Så er der vores oliepind, der skal sidde herom. Jeg er sikker på, at I er med på ideen der. Skal jeg lige til at slukke for den der. Den er sådan lidt. Den blænder lidt. Det var til oliepinden her. Så tager vi den her skrue af. Og oliepinden her, den skal bare ned i vores nye, den der muffe, vi satte i hernede. Sådan. Den skal gå lidt stram. Så lige så den holder tæt. Så kører det. Jeg henter lige oliepinden og sætter på her, bare sådan at der ikke flyver noget skidt og noget herned. Jeg er lidt i tvivl om den her den skal på nu, men det opdager vi.
og den gik sådan lidt stram. Nej. Sådan, så gik den godt. Har vi noget, der passer her? Det har vi ikke. Jeg skal lige finde den rigtige top. Den lå og gemte sig her om bagved. Vi får lige dem her kørt ned. Lige være lidt forsigtig her, fordi det er plastik. Hårdt, så der er noget, der knækker. Så. Hvad skal vi så? Så er det vist ved at være karburatortid, er det ikke det? Men inden vi sætter karburatoren på, så vil jeg egentlig godt have brændstofpumpen. Den ligger der. Den ligger der. Den vil jeg godt have på, men den skal ikke sidde herind. Den skal sidde på det skjold, der kommer ovenpå her. Så jeg tror simpelthen, at vi sætter vi det skjold på nu? Ja, det gør vi vel. Det prøver vi. Sådan lige knap, jeg kan huske rækkefølgeren her. Men, tager lige vores oliepind op. Sætter vores skjold ned over. Sådan. Den falder ned på plads der. Det er den ikke. Klaus. Har du virkelig lavet den der forkert der? Tror jeg har. Jeg skulle nok have haft det her plastik modsat på til sidst. Ja, ja. Det er nok sådan, det er. Så må vi bare lige tage den her af igen. Sidder jo sådan nogle sjove skruer her. De, hvor er I henne? Der i. De forreste af dem. Det er sådan nogle sjove. Jeg ved ikke helt, hvorfor de ser sådan ud. Om de har et formål. Men hey, det er sådan, det er. De bagerste her, det er ganske almindelige bolde. Igen, de går ind i aluminium, så vi skal lige være sikre på, at vi ikke kommer til at ødelægge noget gevind her. Så jeg starter lige med fingrene. Sådan. Kom en sig vidt her. Sådan der. Så kan vi vist godt tillade os at sætte den der i der. Og så, hvis vi er heldige, så kan vi få lov at sætte den her på. Vi ramte ikke, hvor vi er der. Sådan der. Hov, forkert vej. Så kan vi komme til at sætte vores benzinpumpe på. Der sad en skrue der. Så en der. Hey. Den her, den skulle egentlig have været under den der skrue.
Åh, her er det ved at være sidst på dagen da. Sådan. Og den her op, den skal der i. Jeg vil gerne have den her på. Det er vores impulslange, og den går kommer her ned fra PCV-ventilen. Så skal vi lige have en tang til klipsen. Kommer der. Sådan. Impulslange fra pumpen, og så kommer der også slangen op fra tanken, hvor igen. I kan slet ikke se noget. Sorry. Det er ned fra impuls, ned fra PCV-ventilen. Det er her pumpen får sin impuls fra motoren. Kommer en slange herop, det er fra tanken, og den her, den går til karburatoren. Så nu er det karburatortid. Så har vi hvor her om bagved, der gemmer sig vores arm ned fra regulatoren. Den skal vi lige have i der. Sådan. Så er der et ganske lille hul ved siden af. Det er til den her fjeder. Kan jeg gøre det med fingrene? Det er ikke sikkert. Jeg ender nok med en tang, når det kommer til stykket. Men lad os nu prøve at se. Ja, det gør det. Fingre, de kan ikke håndtere det der. Vi har en tang her. Kom så, Basse. Ja. Og så skal den lige der. Sådan der. Yes. Så har vi vores chokerarm, der går her. Den skal herind. Sådan. Så sidder det hele sådan der. Men det er adskilt af en pakning. Den er faktisk ret vigtig, den pakning også. Den har sådan en sjov størrelse. Og det er simpelthen, fordi den også virker som et varmeskjold. Sådan at man ikke får for meget varme ned fra motoren op til karburatoren, sådan at benzinen nærmest kan koge af, før den skal brændes af. Så det er ret vigtigt, at den der pakning, den er der. Hvor er vi henne? Vi er der. Sådan der. Så skulle vi bruge en lidt lang. Hvad størrelse er det? Det er 5/16. Ja, det er det. De skal ikke spændes sindssygt hårdt, men alligevel, de skal alligevel sidde til sådan, at det slutter tæt her. Det virker vist meget godt, det her. Og vores choker, det virker også meget godt. Så har vi, hvad har vi så? Luftfilterhus. Det var lige den skrue her, den kommer vi op og slås med, hvis vi ikke fjerner den, når vi skal have luftfilterhuset på. Det her, det er underrøret ned fra PCV-ventilen, og det skal bare lige trykkes igennem her. Så sætter det sig nemlig. Ja, kom så. Sådan der. Bing, så sidder den der. Så skal vi lige have den her til at, sådan der. Sætter den ind imod her. Så skal vi have en bold i her. Den kommer der. Tror jeg. Sådan der. Ja.
Den har den samme størrelse som de der støttepinde. Så. Skal vi så? Jo. Så skal vi have boldene, der holder, hvad hedder det, luftfilterhuset ind mod karburatoren. Og det er de her. Og de er i en så sjov en størrelse som 7/16. Der finder man altså ikke lige en millimeter top, der passer. Så der er det. Så hvis jeg har sagt det før, hvis I gerne vil arbejde på sådan nogle Brix og Stratton motorer her, specielt de lidt ældre af dem, så er man altså nødt til at gå ud og købe sig et sæt toppe i tomme størrelser. Ellers så får man faktisk ikke andet end problemer. Sådan. Man kan slippe afsted med meget. En 5/16 og en 8 mm, det er næsten det samme. Men den lille her, det er en kvart tom. Den er der faktisk ikke rigtig noget, der passer. Og de her 7/16, jamen en 13 passer ikke, og en 14 er for stor. Så vi sætter lige vores benzinslange på igen. Kom så. Der. Sådan. Der. Så skal vi bare lige have noget luftfilter på. Det er lidt et træls system at have med at gøre, men det er herre effektivt. Kommer vores luftfilter her. Sådan. I kan se det plastik, der sidder her, hvis I lægger mærke til det. Det betyder ingenting, fordi det går ikke ned over filterelementet. Det er bare sådan en beskyttelse, der sidder ovenpå metallet her. Jeg har bare valgt ikke at tage det af. Det gør ingen skade. Jeg tror heller ikke, det gør noget godt. Det er der vist bare. Den skal lige være sikker på, at den sidder ordentligig og bliver spændt godt ned, for ellers kan luften komme ind under filteret. Og det ønsker vi ikke. Så var der bare lige, om jeg kunne finde... der var den. Selve kassen over her. Begynder det her snart lige en motor igen, var. Efter en hel søndag med skruen og gøren ved. Vi sætter lige stik i her til vores magnetventil. Og så sidst men ikke mindst, de to små her, de sidder herop, og de er med til at sørge for, at tingene ikke rasler og skramler. Der er jo en del vibrationer i sådan en Brix og Stratton etcylindret motor, så alt hvad der kan holde alt fast, det skal man helst sørge for, at det kommer på plads. Og det er ikke fordi de er så store, det her, det er en Torx nummer, kom frisk, står der 25, eller nej, Torx 20. Det er ikke fordi de skal spænde sig sindssygt hårdt, men de er der bare til at undgå, at tingene vibrerer, fordi vibrationer, det giver bare alarm og støj. Sådan. Ja. Hvad har vi så tilbage? Det begynder at æbbe ud i stumper. Jeg tror faktisk, at vi er meget tæt på, at vi kan sætte den her motor tilbage i maskinen. Det jeg lige vil gøre, men det er fordi, for jer er det jo lige meget, fordi I ser jo videre, når klippet det skifter. Men for mig, der går der lige et par dage, inden at jeg kan få den her gjort ren og vasket. Jeg vil ud og have givet det her noget affætningsmiddel og få det højtryksrenset, sådan at det er pænt og rent her, til når motoren den skal i. Men som sagt, for mig går der lige et par dage, for jer der er det bare lige til næste scene, den kommer. Men vi skal have motoren sat herover i, og så skal vi have den spændt fast, og så skal vi se, om den vil starte igen. Jeg har fået sat lidt ekstra lys op til jer. Jeg håber, det gør det lidt bedre at kigge herind. Og den er også blevet gjort sådan tilnærmelsesvis ren herinde i bunden. Tilnærmelsesvis. Der er stadigvæk noget snask. Det vi sigter efter her, det er, at vi har fire huller. Og sådan en havetraktor her, den er altid sat med fire bolde, modsat en plæneklipper, som oftest kun er sat med tre. Men den her er sat med fire. Og den her over, den skal have stelforbindelse og
Det her, det er også en stille forbindelse, jeg ved bare ikke lige til hvad. Det er sådan set lige meget. De skal på her, og så skal motorbolten op igennem motoren, og så skal de her spændes på. Så tricket det er at få løftet vores motor herover, og få den orienteret så korrekt som muligt, og så få nogle bolte sat i. Og lige bag ved jer, der står motoren, så den skal jeg lige se, om jeg kan få et godt tag på. Den er sådan lidt tung sådan en. Og så skal vi lige se, at akslen den går ned der. Og så skal vi helst ikke klemme nogle ledninger. Og vi har en, I ser den her om, rips, oliestussen dernede. Den her, den har sit eget hul derovre, så det er også sådan en god ting at orientere den efter. Lad os se, om vi kan noget her. Så nu skal vi ikke rulle af for meget baglæns, den drønner der. Så tror jeg faktisk, at motoren sidder nogenlunde, hvor den skal. Jeg får lige hentet nogle bolte, og så begynder vi at få dem sat i. Den første bold, jeg sætter i, det er den her. Og vi har tre bolte, fire. Den ene har en møtrik. Den med møtrikken og låseskiven, det er til vores stelforbindelser deromme. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få den her til at bide. En rigtig god idé. Og vi gør det her med fingrene først, så man ikke får ødelagt noget gevind. Lige her ved motoren her, lige ind foran jer. Sorry. Lige have den rystet lidt. Sådan. Yes. Knaser lidt, men det gør ikke noget. Det er bare lidt skidt, der er. Det er fordi de bolde her, da de blev monteret fra fabrikken, der er de selvskærende. Så hullet her, det har faktisk ingen gevind. Og så fyrer man bare sådan en her ind med fuld drøn, og så skærer den selv gevindet. Så det skal helst passe sådan rimelig, når vi sætter dem i igen. For ellers så giver de sig til at skære et nyt gevind ved siden af, og det kommer der sjældent noget godt ud af. Så er der den her. Jeg kan faktisk ikke få jer ind, så I får en vinkel på det, men det foregår på samme måde. Den bliver sat op igennem, og så de to stelforbindelser, de bliver så holdt fast af møtrikken og låseskiven her. Så lad os lige prøve at se, hvad der sker her. Nu er vores hul der, og motoren den er ikke i nærheden af noget her. Jeg tror lige, jeg skal hente en lygte, så kan jeg lidt bedre se noget. Sådan her med en skarp lygte eller lampe, så kan jeg bedre se, om motoren står rigtigt her. Så gør vi den lidt. Jeg ryster den lige lidt her. Sådan. Så kommer vi ind og fanger gevindet her igen. Den. Og så skal vi om på den anden side. Lige se, hvor meget I kan se her om der. Får I nok lige lampelyset lige i hovedet. Det var faktisk ikke meningen. Men sådan lige knap, jeg kan se noget her. Se. Den sidder helt derinde, og den er, man skal ikke til den ovenfra, så det burde være til at have med at gøre det her. Håber vi. Yep. Så tog den også fat. Og den sidste, kan vi se den? Den sidder helt derinde. Helt derinde. Og den skal vi se, om vi kan få til at give noget også. Jeg har så bare lige, der sidder nogle styrestænger hernede under, de er sådan en lille smule i vejen, men jeg håber, det går. Nu skulle motoren jo gerne være rimelig godt orienteret her. Det er den også. Sådan. Og den bider også fint. Jeg får lige hentet noget værktøj, så får vi lige dem skruet rimelig godt fast. Ja,
det kniber altså lidt med pladsen, men vi prøver lige. Sådan. Det var den ene. Jeg tager lige den anden, og så skal vi om på den anden side. Og så tager vi den her. Se om vi kan få den. Og så den bagerste derinde, den kan jeg stadigvæk ikke vise jer, men jeg sætter den lige, og så får jeg lige kameraet mokket derinde, så kan I se, hvordan den her den kommer til at sidde ovenpå og holder de to stelforbindelser fast. Jamen, jeg håber, I kan se, den sidder derinde med de to stelforbindelser, og så har jeg også lige sat forbindelsen på til, til starteren. Vi skal lige have de sidste elektricitetsledninger og sager forbundet op, og så skal vi til at kigge på noget udstødning. Mens jeg lige har muligheden for det, så tager jeg lige alle de her stik, og så giver jeg dem lige sådan noget her, der hedder kontaktrens eller oxidrens. Det skal lige holde over at sidde 5 minutter, og så skal vi have det blæst af, eller jeg blæser det af, og så bagefter, inden jeg samler det, så giver jeg det sådan noget, der hedder kontaktbeskyttelse. Og det er fordi, de her stik, de arbejder faktisk ret hårdt. Der går temmelig mange ampere igennem dem for deres størrelse. Så de kan godt korrodere og ire og gøre ved. Så jeg vil lige ved at komme det her rens på. Det skal lige have lov at sidde og virke lidt. Så fjerner det eventuel oxidering. Og så for at der ikke skal komme noget hurtigt igen, så giver man det lige sådan noget kontaktbeskyttelse. Og så bliver det samlet, og så, så kan vi komme videre. Jeg har lige fået blæst det her oxidrens ud. Og så giver jeg simpelthen med det her kontaktbeskyttelse ind ved alle forbindelser. Og jeg kan varmt anbefale at gøre det her. Nu er batteriet altså koblet fra her, fordi vi har haft ledningerne eksponeret. Men hvis ikke man har det, kobler lige batteriet fra. Der kommer ikke noget godt ud af, og det her det er ekstremt brandfarligt. Og hvis man så lige får en gnist, når man sætter dem her sammen, så går det faktisk ikke helt så, som man burde forvente. Sådan den der. Og så var det lige den her. Så. Og inden vi kommer til at skal sætte strøm på, der er det her længe fordampet. Og så sker der ikke noget ved det. Men lad være at bruge det på ledninger, der er strøm på. Fordi en lille bitte gnist, og så det her, det vil gerne brænde. Hvad skal vi så? Så skal vi vel egentlig hen og begynde at lege med noget udstødning, og så det her, den her kåbe, der sad her foran, sætter jeg lige op til, så får vi det klaret. Så kommer lidt det her puslespil, fordi vores udstødningskasse, eller udstødningsrørværk her, det skal på samtidig med det beslag, der sidder hernede. Kan I se det? Kan I? Der var den. Sammen med det her. Og se, der sidder sådan et oval hul der. Det er til afgangsrøret, og så skal man have den her mingeleret her ind på en eller anden spændende måde, som jeg ikke altid har helt styr på. Men hvorom alting er, så kan jeg se, at jeg mangler den der klips, der er til den her side herover. Kan I se den? Det kan I ikke. Wow, der var I. Den klips, der sidder her, den mangler over på den anden side herover, så den skal jeg lige have fundet, hvor den er blevet af. Så har jeg fået monteret udstødningskassen her, og det er faktisk en lille smule mere bøvlet, man skulle tro, fordi det beslag, der sidder yderst der, det er jo fra udstødningen. Inde bagved, mellem på hver side af det her fra hele kassen, der sidder sådan et det her beslag, til der er gevind i. Og det skal line op, og det er faktisk sådan en lille smule tricky. I kan se her nede i bunden her, der sidder også et par af de her clips, og vi skal prøve, at de sidder rigtigt. Så sidder der et hul inde på, skal jeg lige dreje kameraet, her, inde på maskinen her. Og der sidder et korresponderende herover, og der skal de der bagerste clips her, der skal de, der skulle de gerne line op. Så lad os prøve at se, hvordan det går her. Hvor er vi? Der er vi. Her.
skal vi lige passe på vores udstødning der. Kan I se den? I kan godt lige følge med os, så vi har styr på den her. Så. Hvor er vi henne? Vi er på den forkerte side herom. Sådan der. Så. Vi er ved at være der. Nogenlunde. Sådan så nogenlunde, eller hvad? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Den sidder fint herover i min side herover. Men herovre ved jer. Jeg synes, at den er over. Det gør den. Den skal bare lige rejses op. Fint. Hvad sætter vi først på? Det vi sætter først på, det er faktisk boltene til udstødningsrøret. Vi skal være sikre på, at det liner op. Og vi skal også have manøvreret en pakning herind, så den får jeg lige fundet, så sætter vi den i. Jeg tror, I står så godt, som I nu kan det. Vi skal have den her pakning herind imellem. Og det kan i sig selv godt være lidt en udfordring. Det kan det. Fordi vi skal have den her i, og så skal vi jo have en bold igennem. Den kommer her. De her bolde, de fik, aluminiumsfedt sidste gang, det blev skilt ad. Så jeg har ikke de store problemer med ikke at give den igen. Der er vi del med, tror jeg. Så prøver vi at se. Vil den bide? Ja, nej. Den vil der i. Så vi gør det med fingrene i stedet for. Sådan. Så, nej, det har den stadigvæk ikke gjort. Hvad dame? Den slås. Sådan. Så bider den. Så jeg håber, I kan se det. Vi har stadigvæk vores løse pakning herinde. Men den kan jeg forhåbentlig lige klare ved at sætte en finger på her. Og skal jeg se, om I kan se det her. Det kan I ikke. Der er ingen lys. Jeg finder lige en lys. Håber jeg, I kan se noget. Vender lige kameraet. Se om I kan se noget. Nej, I måtte egentlig godt komme derom. Vi skal jo derind, ikke? Men vi skal samtidig have skubbet til vores pakning. Sådan der. Jamen, den bider. Det gjorde den ikke. Så du, kan du nu blive stående der, hvor jeg kan bruge dig. Det gør den da godt nok ikke. Hvorfor gør den ikke det? Hvorfor gør den ikke det? Den vil slås, vil den. Det kan være det, fordi hvis vi nu sætter pakningen ind foran, og så skubber det hele ind, at så har vi en lidt bedre vinkel på, har vi ikke? Det var ikke meget bedre vinkel da. Jeg er så lige nødt til at flytte jer, fordi vi kan ikke være her alle sammen. Og så havde jeg lige min skruetrækker her. Kan jeg lige skubbe en lille smule til pakningen der. Og så tror jeg lige, at jeg finder et andet stykke værktøj til at starte skruen med. Har de her Møtrik skruetrækkere, kan man nogle gange godt lidt bedre mærke, hvad der er, der sker eller ikke sker. Nogle gange. Men her sker i hvert fald ingenting. Jeg er lige med at få ramt det her. Nu stak den derind for mig.
Gjorde den ikke? Jo, jo. Jeg handlede lige en magnet. Ja, det var en hård kamp at få den i. Men det er sådan noget med at sætte bolden på, og så vrikke lidt med tingene, og sørge for, at pakningen ikke smutter ud. Og så lige snart man kan mærke, at bolden den går ind i bolthullet, så få noget på, og så få drejet lidt ind til den bider. Og det gør den nu. Nu vil jeg bare lige køre dem her en anelse længere ind. Sådan der. Så kan vi godt begynde at koncentrere os om vores andre bolde. Og jeg vil starte med de to, der sidder herinde. Den sidder lige her. Den der. Så skal jeg bare lige se, hvor jeg kan få jer placeret, så I måske kan se noget. Vi skal helt herned. I kan lige ane den, tror jeg. Og så har jeg en af de bolde, der skal i. Den er her. Vi vil op og se, om vi kan gribe den plade her. Så er det, vi skal lige mokke lidt med det. Nå. Jeg skal være sikker på, at den her, den ligger helt til, når man gør det. For ellers kan bolden simpelthen ikke nå op til. Hvor er vi hen? Hvor er vi hen? Der var vi. Jeg skal lige trykke den ned, for så er bolden ikke lang nok til at nå op til gevindet i klipsen. Og det kan helt vildt snyde, fordi bolthullet griber lidt i bolden også. Men her, der var den. Så skal jeg vist bare lige finde en halvtomme top, og så får vi lige den rassel på plads. Jeg vil lige sige omkring de her med selvskærende skruer og de der klips, hvis man bruger sådan en slagnøgle, så skal man altså lige kende sin slagnøgle, fordi ellers så kan man hurtigt få dem vreden i stykker. Ellers så må man bruge en god gammel skraldnøgle eller en fast nøgle, ellers så kan man hurtigt få noget splittet ad her. Der. Og det gør jeg lige om på den anden side, og så skal vi om foran her. Nu var jeg lige ved at komme foran mig selv. Vi skal lige have dem her boldet fast også. Og de er også selvskærende. De er simpelthen skåret ind i. Når de her de bliver drejet ind, så er der bare et hul her. Så drejer de selv gevindet i rammen. Så I er sikre på, at de bider ordentligt. Sådan. Og det skal vi også have gjort herom. I kan lige så godt få det hele med. Så hvis I kan se noget, oh, det kan I godt tage. Og ja, sådan. Sådan. Kan I se noget? Jeg er lidt i tvivl. Når jeg har det lys på i baggrunden, så kan jeg ikke altid se det ind i skærmen, fordi så skinner lyset igennem. Men vi suser lige dem her ind også. Så kan vi godt komme om foran. Inden vi får skruet vores udstødning fast her, så vil jeg lige sætte den her dækskjold på, fordi det skal ind og se sådan nogle tapper her. Det er altså væsentligt nemmere, inden man får den skruet helt fast, fordi det skal ind og se de der. Og så skal jeg trække den her lidt ud sådan der. Så sidder den her værre rasle ting. Men det skal vi lige prøve at se, om vi ikke kan gøre noget ved på et tidspunkt. Vi har de tapper der, jeg kunne friste til at bare give det en skrue derned. Men det, den fristelse må jeg se, om jeg kan holde til. Det første, vi skal have i, det er de her lidt sjove udseende nogen her. Men det er fordi, det er dem her, som vores kølerhjelm, den glider på. Den sidder hængslet hernede. Og vi prøver lige allerførst her at se, hvordan det her går. Det går egentlig meget fornuftigt. Enten er klipsen faldt af, men den kan vi sætte på bagefter. Hvad sker der herovre? Har vi noget, der er lignet op her til os? Det har vi faktisk ikke. Det er et gammelt knæ der. Jeg skal altså have købt mig en lift. Hvad er vi? Jo. Du burde faktisk kunne lade sig give sig.
Men jeg skulle bare op og stå. Det var det eneste, der skulle til. Og den her, den spænder jeg lige fast i hånden. Og sådan. Og det gør jeg også med den her over. Sådan. Og så kan vi lige sætte vores clips her ned over igen. Sådan. Så de to, der sidder heroppe, det er sådan nogle små fiser, hvad vil jeg sige. De er ikke ret store. Det er nogle små 3/8-dels. Også selvskærende. Nu skal vi lige se, om vi kan få til at bide der. Tror jeg, det var der. Så. Og så lige den sidste. Så her. Sådan. Så havde vi. Vi havde noget el, der sad herop. Det skal jeg lige bruge en skruetrækker til. Jeg har et lille hul der. Det er jo fordi, der er nogen, der har lavet noget ekstra jord her. Jeg tror måske, at det er den der. Ja, jeg ved ikke, om det er ekstra. Det kan også være, at den bare er blevet repareret. Men vi har sådan en klips, der sidder på ledningen her. Den sætter vi lige herind. Sådan. Og så sad den her nemlig sådan der. Men lige inden vi gør det, der vil jeg lige give det her et stykke smærelærred, fordi det er jo en stelforbindelse, ikke? Så vi vil egentlig gerne lige have sikker på, at vi får noget ordentlig forbindelse. Sådan. Bare hullet, det er der, det er nok. Men der er en fin kant på det her. Sætter vi lige den her på her. Hvis man er træt af, at man har slæbet maling af, så kan man altid male ovenpå det bagefter. Bare man har en god forbindelse til at starte med, så kan man bare give det en klat maling ovenpå, hvis man vil det. Hvad skal vi så? Jeg skal koble benzinslangen på. Den har jeg ikke koblet på, mens vi har haft kameraet tændt. Så det gør jeg lige. Så spændende er det ikke. Det så vi også, da karburatoren blev skiftet. Og så laver jeg lige et hurtigt tjek på, at jeg ikke har for mange løs dele liggende rundt omkring. Og hvis jeg ikke har det, så skal vi altså lige prøve at se, om den vil starte op igen. Jeg fik sat benzinslangen på, og klips på, og gaskablet. Og ved du, jeg har ikke startet den endnu. Den er helt kold. Så det er lidt spændende det her, det er det. Skulle vi ikke lige tage for god ordens skyld? Jeg har godt nok hældt. Normalt skal der 1,4 liter olie på sådan en, men nu har filteret været tømt, fordi vi havde det af. Så der er 1,5 liter på, og det er helt normalt, når filteret det er tomt. Hvis I har en af så de her enkeltcylinder motor fra Brix, så er det normalt bare 1,4 liter. Hvis der ikke er filter på. Så lad os se her. Super fin. Næsten til top. Det kan vi sagtens starte op på det her. Så vi krydser fingre og håber, at maskineriet vil starte op efter den her tur. Så jeres opgave er at holde øje med, at der ikke går noget galt. Og går jeg op og ser, om den vil starte her. Choker på, det kom der. Så kører vi.
tror, det var det var vist det, vi kalder en succes, var det ikke det? Den starter. Den kan gå i tomgang. Den kan tage gas. Den var lige i slut til at tage gas, men nu er den også helt kold. Så nu er det lige... og nu er der lidt varme på forrøret der. Der kommer ikke noget mærkelig røg ud nogen steder. Og jeg tror vist, at det var ganske udmærket lige at få for den her motor skilt af, lige at få vished for, at knastaksel og sådan noget havde det ordentligt. Hvorfor den har problemer med at komme over? Jeg tror simpelthen, det er fordi, der har været en dårlig forbindelse et eller andet sted. Nu har jeg haft batteriet af og sat på igen, og vi har haft starteren af igen og tør de der stelforbindelser af. Så jeg tror faktisk godt, vi kan tillade os nu at sige, at nu er motoren tilbage i optimal stand. Jeg går selvfølgelig og holder øje med den, at der ikke er noget, der ligger olie. Det er jo klart. Man skal lige være sikker. Men den her, den kommer til at stå herinde noget tid endnu. Og det skal nok vise sig, hvis der er noget galt. Så skal jeg nok rapportere tilbage, hvis det er tilfældet. Indtil at vi enten fortsætter med simplicityen her, eller vi finder en anden havemaskine at skrue i. Og forresten, jeg skal lige finde noget. Nu er jeg lige hurtig nok til at sige farvel. Der er tit noget snak rundt omkring på, hvad skal man bruge olie på sådan en her. Og sådan en enkeltcylindret motor som den her, selvom den har nogle år på bagen, den var jo fra 97. Den bedste olie, man kan bruge til den her, det er en 5W30 fuldsyntetisk. Det er lidt dyrt. Man kan bruge en 10W30 mineralsk eller delsyntetisk, eller man kan bruge en ganske almindelig SAE30. Jeg kan godt lide at bruge en olie, der er lidt tynd på den kolde side, altså en 10W30 eller en 5W30, fordi så får jeg hurtigere olie op til mit vippetøj, når motoren begynder at køre. SAE30 olie, det er noget rigtig træ noget, hvis det er koldt, der hvor motoren bliver startet. Og så går der bare det længere tid, inden at olien kommer rundt. Det skal igennem filteret og olie. I har selv set oliepumpen, inden det kommer igennem den. Så jeg kan godt lide, at den er lidt tynd på den kolde side, og så selvfølgelig en 30'er. Ikke mere, eller ikke mindre, på den varme side. En SAE 10-30 eller 35, den er jo lige så tyk som en almindelig 30'er, når motoren når sin drifttemperatur. Så hvad har jeg brugt på den her? Jamen, jeg har simpelthen brugt det her. Jeg skal ikke gøre reklame for Biltema, overhovedet ikke, fordi jeg har ligesom ikke fået noget rabat på det her. Jeg var bare ind og købe det. Det er en 10-30'er. Det er mineralsk olie. APISL. Så det er faktisk ganske, ganske fint. Rigtig fint endda til sådan en motor her. Det behøver ikke være Biltemas olie. Det var bare lige der, jeg kunne finde en 10-30'er. Yes. Nu må jeg godt have lov at sige, at indtil vi ses næste gang, så må I have det rigtig godt. Hej.